Bo Henriksen, først og fremmest velkommen til FC Midtjylland. Hvad er det, der har lukket dig til MCH Arena, hvor du skal være ny cheftræner? Nej, men altså, det er jo meget, meget simpelt, altså i virkeligheden. Altså, det er jo en drøm at få lov til det, og være med i et projekt, hvor man kan vinde noget, hvor man kan udrette noget, og få nogle oplevelser, som er unikke og specielle, og det her setup, der er her, det indikerer jo store drømme, og masser af tro på, at man kan lave noget, der er voldsomt interessant og spændende, og give alle mulige mennesker nogle fantastiske oplevelser. Du har skrevet under på en 3-årig kontrakt. Hvad tænker du umiddelbart ambitionerne for de 3 år er i første omgang? Altså, jeg kom dertil for at vinde. Altså, og vi skal vinde, og vi skal vinde, og vi skal vinde. Og den måde udvikler man ting på, og det er jo selvfølgelig drømmen. Altså, jeg har været i 6 og 7 år de sidste 2 steder, jeg har været, og drømmen er jo også her, at jeg skal være her en længere periode, fordi at der er masser af dygtige mennesker, der er så mange ressourcer, og jeg glæder mig bare til at komme i gang og til at gå ud og vise, at vi sammen kan lave mirakler, som de har lavet i mange år efterhånden, og det er noget, vi skal fortsætte med. Og hvad skal fansene glæde sig til? Altså i hvert fald dedikation, power, energi og forhåbentlig noget underholdning. Både fodboldmæssigt, men så sandelig også i forhold til at kunne give noget af sig selv. Og det er jo noget af det, som jeg i hvert fald er garant for, at der kommer i hvert fald til at blive vist sandheden. Og der er ikke noget, vi er bange for, andet end at gå ud og gøre alt, hvad vi kan for at vinde fodboldkampe. Der kommer masser af FC Midtjylland DNA, men selvfølgelig også noget af det, jeg gerne vil bidrage med. Og det er noget af det samme. Og spillerne, de er lige nu med landshold, eller nogle af dem også gået på sommerferie. Hvor meget glæder du til, at de møder ind efter ferien igen? Jamen, det bliver så fedt jo. Nu har jeg rendt rundt i en have i 8-9 måneder, og sparket til stolper, og sparket til borde, og gjort alt muligt andet, fordi jeg ikke kunne få lov til at være på træningsbanen. Altså, det er jo min passion, det er jo min lidenskab, at få lov til at have med mennesker at gøre. Altså, og det er bare noget, der bare kribler. Altså, jeg får gåshud bare ved tanken om at stå her, og bare snakke med dem. Altså, finde ud af, hvem de er, og hvad for nogle drømme de har, hvad de gerne vil udrette, og hvad vi kan udrette sammen, og få de her fantastiske oplevelser. Altså, det bliver fedt, og jeg glæder mig helt vildt meget.